5, darf ich mal? 45. Die 45 habe ich verstanden. Gut. 45. Gute Fahrt. Danke. Danke. Tschüss. Tschüss. ZK 2 und ist Sollzeitsprüfung 2. Oh, det er vel ikke sandt, det skal vi lige huske. Hva? Det er fotocell, vi starter på, det er ikke ur. Det skal vi fandme huske, det skal gøres. Moin. Hallo. Prøv at se, nu kommer han til at mangle tid. Ja. Danke. Start mit Lichtschranke? Ja. Um 47 selbstständig los dann. Ja, gut. Er hat sie täglich. Was? Er hat sie täglich. Nein, ein Führer, den war er. Men det er også, hvis du ser, du tror, at det skal gå stærkere. Jo, jo. 47 kører vi ind. Ja. Og vi starter på fotocellen, der står lige der. Og du tænder det, du skal. Ja, du tæller bare med sand. Ja, du tæller bare med sand. Ja, ja. Så der er 10 sekunder. Ja, du kører jo. Ja. Nej, der starter jeg lige om lidt. Seksoghalvtreds, syvoghalvtreds, otteoghalvtreds, nioghalvtreds, nul. Ja, det var 2 sekunder på 10. Jeg kunne ikke køre langsomt. Tæl videre, tæl videre. Ja. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ja, det var nummer i tællen. Det var noget rigtig pis derom. Ja. Jeg tror, jeg skulle ind ved 50, men det var 0. Ja. Så skulle jeg lige blive til at gå 10. Nej. Så bladrede det bare. Ja, den der var nok, du var sådan lige. Ja. Og så skulle vi begynde derned. Nej. Hvorfor har vi så strækket det derud? Prøv bare lige at se. Ja. Der. Og hvad er så den næste? Det er det der. Der kommer. Den skal vi køre. Det der skal vi køre først. Kører vi her frem? Det er her, ja. Lige ud. Ja. Kan du høre det? Ja. Og så drejer jeg til venstre. Ja. Så 570 meter. Så skal vi begynde med. Det skal jeg lige have fundet den der. Moin! Moin!
Okay. Welcher Weg geht raus? Bitte? Welcher Weg geht raus? Nehmen wir es einmal fest einmal hier rum zu den Kollegen da. Da gibt es noch ein bisschen Wasser. Ah, ja. Danke. Hallo. Oh, das ist gut. Wollt ihr was trinken? Ja. Oh, danke. Das ist gut. Bitte. Danke. Ihr könnt hier auch auf Toilette gehen, wenn ihr möchtet. Ne? Okay, ja. Gut. Wollt ihr auch eine Autogrammkarte mitnehmen? Ja. Ja. Danke. Bitteschön. Souvenir. Dänemark kommen wir von. Aus Dänemark? Ja. Mensch, das ist ja ein richtig weiter Weg hierher. Ja, 450 Kilometer. Ja. Wir sind komplett mit dem Auto gefahren oder auch? Ja, mit dem Auto. Gestern. Das macht Spaß. Ja. Gut, viel Erfolg noch. Danke. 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 Der letztes Jahr war mein Bruder und Frau. Ah, alles Familie.